I det her afsnit, så tager vi fat i alkohol 60. Hvorfor i hede hule tager vi fat i alkohol 60? Er der nogen, der spørger? Det sprog, der er der ingen, der bruger med. Nej, det er rigtigt. Men det her sprog, det er et pionersprog. Det er det første sprog, hvis syntaks blev beskrevet med en kontekstfri grammatik. Så det alene gør det jo vældig interessant. Men hvad der er endnu mere interessant, det er, at noget af det, som dukker op i Algol 60, og som rigtig mange programmeringssprog har taget fat i senere hen, det er erklæring før brug. Og det er en meget, meget vigtig del af Algol 60 syntaks, at hvis man skal bruge en variabel, så skal den være erklæret først. Og det, som jeg vil tage fat i nu, det er, at jeg vil bruge pumping limit til at vise, at erklæring for brug kan ikke fanges med en kontekstfri grammatik. Og til det vi vil bruge pumping limit. Hvis nu man kigger på Algol 60-rapporten, så vil man se, at der står en hel masse kontekstfri regler. Og her har vi faktisk de kontekstfri produktionsregler, som giver syntaksen for erklæringer. Og man kan se, at erklæringer kan være det, man kalder typeerklæringer, array-erklæringer, switch-erklæringer eller procedure-erklæringer. Her kommer det, der hedder typeerklæringer. Det er egentlig ikke erklæringer af typer, det er erklæringer af simple variabler, som så skal have en type. Et eksempel, som de er så flinke at have i Algol 60-rapporten, det er, at jeg kunne erklære variablerne p, q og s og sige, at de skulle have type integer. Eller jeg kunne erklære en boolean akryl og en anden boolean n. Og så kan jeg sige, at de lokale variabler, nemlig at bruge det, der hedder own. Så man skulle tro, at alt var godt, men der er faktisk ikke nogen steder i Algol 60-rapporten, hvor man kræver, at det kun er erklærede variabler, jeg må bruge. Og beviset for, at erklæring før brug ikke kan fanges, det er et forholdsvis simpelt bevis, som anvender pumpeglemmer. Så det er bevis. Det er sådan en lille sætning, som i virkeligheden siger, at Algol 60 ikke er et kontekstfrit sprog. Og beviset for det, det er en anvendelse af pumping lemma for kontekstfri sprog. Vi antager, at Algol 60 var kontekstfrit. Jamen, så var der jo et p. Så alle strenge i Algol 60, hvor længden af s er mindst p, har en opsplitning, der overholder 1-3. Så er det nok at finde en s i Algol 60, så længden af s er mindst p, men ingen opsplitning er god. Og det vil jeg gøre nu. Jeg vælger simpelthen s til at være begin, som er et reserveret over Algol 60, real. Og så tillader jeg mig at forkorte lidt a i pete. B i pete, altså det betyder a. A gentaget p gange, efterfulgt af b gentaget p gange. Så jeg erklærer en variabel, og bagefter så sætter jeg den variabel til 0, kolon lige med 0, end. Det er et lille bitte Algol 60 program. Og det jeg fortsætter her, det er, at variabelnavn kan være vilkårligt lang. Så nu spørger jeg
Kan S have en opsplitning? Som U, V, X, Y, Z, så er betingelserne 1-3 overholdes. Der er ikke andet for, end at prøve alle muligheder for mulige opsplitninger. Første mulighed, det er, at V og Y, som er de strenge, vi skal kunne gentage, de findes begge to inden for den del, som hedder begin real, A i pete, B i pete, altså inden for erklæringen, men V og Y, de må ikke indeholde de her reserverede ord. De må ikke indeholde begin eller real, for hvis de gør det, så vil vi få, at hvis jeg gentog de her strenge, som indeholdt begin eller real, så vil der være nogle beginner, som ikke bliver matchet af en end, eller der står real for meget, så vil vi få en streng, som ikke lå i ALGOL 60, som ikke var et gyldigt ALGOL 60-program. Så det er en overtrædelse af 1. Hvis nu, at V og Y, de kun indeholder A'er og B'er. Så går det stadigvæk galt. Jamen, så vil vi nemlig også igen få, at hvis jeg gentog de her A'er og B'er, så vil vi få en streng, der ikke var et syntaktisk gyldigt ALGOL 60-program. Og det vil igen være en overtrædelse af 1. Hvorfor er det en overtrædelse af 1, vi får? Jo, det vil det være, fordi vi så erklærer en anden variabel, nemlig en med nogle flere A'er og B'er i sit navn, end den, vi sætter til 0 lige bagefter. Og vi havde jo et krav om erklæring for brug. Så igen får vi en streng, som ikke er et gyldigt ALGOL 60-program. Så den gik ikke. En opsplitning er 1, hvor vi siger, at V og Y, de findes inden for den del, hvor vi sætter variablen til 0. Vi sætter A i pete, B i pete, kolon, lige med 0. Men der går det galt igen, hvis nu, at V eller Y indeholder kolon lige med tegnet, eller 0, så går det galt igen, fordi så får vi, at U, V i anden, X, Y i anden, Z, det heller ikke er et gyldigt ALGOL 60-program, fordi nu kommer der til at stå nogle nuller for meget, og der kommer til at stå et kolon lige med for meget, så det er heller ikke et gyldigt ALGOL 60-program. Og hvis nu, at vi så havde, at V og Y kun indeholder A og B, så får vi igen, at U, V i anden, X, Y i anden, Z, den ikke ligger i ALGOL 60. Det er ikke et gyldigt ALGOL 60-program. For nu er det en anden variabel, en der hedder noget andet, vi sætter til 0, end den vi erklærede. Og igen, så har vi, at det ikke er et gyldigt ALGOL 60-program, fordi ALGOL 60 kræver erklæring for brug. Så i begge tilfælde, så er det en overtrædelse af 1. Vi ser. Så er der også en tredje mulighed.
det er, at det kunne være, at V, den ligger blandt den første delstreng af A'er. Den første klynge af A'er. Og Y ligger blandt den anden klynge af A'er. Så vil alting jo være godt, skulle man tro. Men nej, det kan vi selv ikke. Fordi så vil den samlede længde af V, X og Y blive større end P. Og det er en overtrædelse af betingelse 3. Så det kan vi heller ikke. Så er der lige en mulighed mere. Det kunne jo være, siger en desperat person. Det kunne jo være, at vi kunne sætte V til at være den tomme streng, og Y til at være semikolon. Og semikolon må vi gentage alt det, vi vil. Det får jeg stadigvæk et gyldigt L60-program ud af. Men jeg kunne også gentage den 0 gange, og det er jo ikke gyldigt. Hvis nu jeg tog og gentog semikolon og den tomme streng 0 gange. Jeg gentager den tomme streng 0 gange, det gør ingenting. Men jeg gentager semikolon 0 gange. Det bliver ikke noget gyldigt L60-program. Det er igen en overtrædelse 1. Fordi der mangler et semikolon. Uhatter da. Konklusion. Jeg har prøvet alle opsplitninger. Ingen opsplitning af S kan overholde betingelserne 1-3 samtidig. Så jeg har fundet mig en streng i L60, et gyldigt L60-program, således at ingen opsplitning er god. Konklusionen er desværre, at L60 er ikke et kontekstfrit sprog. Og vi så i vores analyse af opsplitningerne, at det var erklæring for brug, det faldt på, så erklæring for brug er ikke en kontekstfri egenskab. Dette bevis, det kan vi genskabe for hver eneste programmeringssprog, der kræver erklæring for brug. Og det betyder, at erklæring for brug er ikke en kontekstfri egenskab. Så det var da ærgerligt. Bare vi kræver erklæring for brug, så går det galt. Og det var det, som vi kunne bruge pompeglemmer til her.